Velkommen til TVM. Det her det er Lolland Falsters lokal-TV. Vi starter i dag op med en lille update over de arrangementer, som er blevet aflyst efter, at statsminister Mette Frederiksen har forbudt større arrangementer som festivaler, koncerter og teaterforestillinger frem til og med august måned. Derefter skal vi til Maja på Domkirke. Vi skal høre anden del af koncerten med fangekoret. Kunne vi få et valg, så valgte vi at gå. Sandheden er det svær, at facaden er alt for rå. Kære menighed, glædelig påske. Og så er vi jo inde i påskeugen. Og derfor har vi optaget en gudstjeneste i Lindeskovkirken i Nykøbing. Vi skal høre påskeprædiken med sognepræst Bjørn Krohn. Rigtig god fornøjelse. Og i TVM i dag starter vi med en lille update med aflysninger i forbindelse med coronavirus-truslen. En stribe aflysninger er kommet siden, at statsminister Mette Frederiksen forleden holdte et pressemøde, hvor alle større festivaler bliver aflyst til og med august. Og det har givet en del aflysninger, blandt andet den store havefest, som skulle have været afholdt i Nykøbing til maj. Den bliver udskudt til næste forår. Også Radio Sydhavsøernes Sydhavskoncert, som tidligere har været afholdt i både Nakskov og Nykøbing, bliver udskudt. Ligesom NFH-festivalen, som tidligere var Nykøbing Falster Festuge, ikke bliver til noget i år. Man må nok også påtænke, at de fleste Sankt Hans arrangementer bliver aflyst, som her på Marieløst, hvor tusindvis af mennesker stimler sammen. Også Nykøbing Falster Turistforeningens Sankt Hans arrangement på Slotsbryggen i Nykøbing bliver aflyst, ligesom syng med arrangementerne på Slotsbryggen indtil videre er udskudt til efteråret. Senest er det kommet frem, at Beachwalk, som også bliver afviklet fra Nykøbing og til Marieløst, er blevet udskudt til næste år. Knuttenborg Safari Park venter med at åbne til den 18. april, og der er det kun muligt at køre rundt i biler. Man får ikke mulighed for at stige ud af bilen. Jens Henrik, nu rækker det. Nykøbing Falster Revyen er indtil videre ikke blevet aflyst, men bliver måske udskudt. Mikki Pless, som er revydirektør, vil inden for de nærmeste dage fortælle, hvornår revyen får premiere. Også gudstjenesterne i Lolland Falster Stift er udfordret. Der er forbud mod at møde frem. Og vi var forleden forbi at tale med sognepræst Bjørn Krohn i Lindeskovkirken i Nykøbing. Jamen altså, vi har jo været i den ærgerlige situation, at vi bliver nødt til at aflyse vores påskegudstjenester. Det første gang i al den tid, kristendom har været i Danmark, tror jeg, at vi ikke kan holde gudstjeneste til påske. Så det er selvfølgelig et stort afsavn for menigheden og også for mig som præster, at vi ikke kan samles og glæde os over påskens budskab. Vi har måttet aflyse en masse gudstjenester og en masse arrangementer, men heldigvis så har vi jo så kunnet finde ud af at lave nogle gudstjenester, som man kan se på nettet i stedet for. Så sådan kan vi klare os, og så håber vi, at det ikke var alt for længe, før vi kan komme tilbage til normalen. Ja, for I har jo selv lagt en masse gudstjenester på, som I selv har stået for at optage fra de forskellige kirker og har fået filmet noget, og nu har vi så også her fra TVM filmet den her gudstjeneste her. Ja. Men en af de andre ting, som det også har haft indflydelse på, det er jo alle de her konfirmationer i foråret, som jo blev rykket her for en del uger siden. Og de er jo så rykket hen til august og september. Ja. Og nu ved man faktisk ikke med sikkerhed omkring det her samlingsforbud. Det kommer til at gælde så langt hen i august også. Nej, jeg håber, at det ikke bliver et problem. Det satser vi på, mon ikke. De siger større forsamlinger, og så mange kommer der trods alt heller ikke til konfirmationerne. Men vi håber, at vi kan gennemføre dem, og det er selvfølgelig en stor ærgelse for konfirmanderne at skulle flytte den store dag. Nu har man glædet sig sådan, og så bliver den ikke til noget lige der, hvor man har regnet med det. Men vi når jo konfirmationen på et tidspunkt, så håber vi bare, at tøjet passer stadigvæk. Du skal have mange tak. Velbekomme. Og god påske. Velbekomme. Tak i lige måde. Lidt senere her i udsendelsen kan du se påskegudstjenesten fra Lindeskovkirken i Nykøbing. Og den sidste update i den her forbindelse skal handle om dronning Margrethe. Hun fylder 80 år den 16. april, men alle aktiviteter omkring hendes fødselsdag er blevet aflyst.
TVM viser derfor en udsendelse, vi optog for et par år siden, da dronning Margrethe gæstede Lolland. Det var der både Maribo og Nakskov havde byjubilæum. Den bliver vist anden påskedag kl. 22. Nu skal vi høre anden del af koncerten med fangekoret i Maribo Domkirke. God eftermiddag. Mit navn er Torsten Thomsen. Jeg sidder og afsoner en dom på 14 års fængsel. Jeg har en fortid bag mig, som er stik modsat de andre, som står bag og ved siden af mig. I den bogstavelige forstand i hvert fald. Jeg plejer at være ham, der gik og låste døren bag folk som os. Den kan man så tænke lidt over. Men det er en længere historie, og jeg har faktisk allerede nu brugt mere end 14 år i fængsel, men jeg har kun brugt i gåseøjne snart 8 af dem i en celle. Det er en smør til en anden dag, og det må I få en helt anden tidspunkt endnu, for det er ikke forumet til det. Men jeg har også skrevet en sang, og den hedder Fængsels Alvor, og det er nummer 86 i jeres hæfte. Den handler om de tanker og de savn, og ikke mindst de følelser, der ligger bag folk, som også som sidder inde bag døren om aftenen og ja, savner dem derhjemme. Men god fornøjelse, den hedder Fængsels Alvor. Familien min.
Så skal I lytte til nummer 78. Det er Leonard Cohens Halleluja med en anden tekst, som er forfattet af, på baggrund af samtaler og refleksioner, breve fra de indsatte, og så skrevet i den her tekst om det liv, som ikke blev, som man drømte om, som man håbede og ønskede og andre forventede. Jeg skulle sige fra korlæderen, I må gerne synge med på omkvædet. Jeg hedder Gert, og jeg har afsonet en dom på 8,5 år.
Lidt ligesom Tom, så vil jeg sige, at jeg var egentlig heller ikke prædestineret til at komme i fængsel. Men på trods af det, så havde jeg faktisk en 25-årig lang karriere bag mig, før jeg kom i fængsel. Så modsat Tom, så har jeg faktisk også begået rigtig mange fejl. Og et eller andet sted, så skød jeg skylden på samfundet, på alle mulige andre end mig selv. Men på et eller andet tidspunkt kunne jeg godt se, at det var mig selv, jeg skulle ændre ved. Det var ikke samfundet, der skulle ændres eller noget. Så jeg manglede måske bare et spark i røven, og det tog mig så rigtig lang tid og en lang fængselsdom, for at jeg fik vendt lidt rundt på mit liv. I dag har jeg et rigtig godt job. Jeg har en sød kæreste og to bonusbørn, så det går rigtig godt i dag. Men jeg har skrevet en sang om, hvordan at fængslet blev et vendepunkt for mig, og den kommer her. Den er nummer 83 i bogen. Teksten er en lille smule anderledes. My brain was sleeping and my mind on standby, giving up on things without even giving it a try. Filled up with anger, throwing around my blame. When it all came down to me, just feeling full of shame. My life was all about smoking the next joint. In vain. The only thing I was good at was causing my family pain. All the time I was lying, telling people I was fine. When everyone but me could see my life decline. My life was all about smoking the next joint. My sentence made me free. I broke my mental chains and became a better me. You can call it a miracle, I just call it going sane. I turned my life around and now my happiness reigns. My life was all about smoking the next joint. Smoking the next joint. Ooh. Going to prison was for me a turning point.
Jesus Kristus er opstanden. Ja, han er sandelig opstanden. Glædelig påske og hjertelig velkommen til gudstjeneste her i Lindenskov Kirken. Hjælp os til at høre og tro Marias ord. Fyld os med din ånd, så påskedag må blive virkelig og sand for os. Giv os påskeglæde. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus. Efter sabbatten, da det gryde af den første dag i ugen, kom Maria Magdalene og den anden Maria for at se til graven. Og se, der kom et kraftigt jordskælv. For Herrens engel steg ned fra himlen og trådte hen og væltede stenen fra og satte sig på den. Hans udseende var som lynild, og hans klæder hvide som sne. De, der holdt vagt, skælvede af frygt for ham og blev som døde. Men englen sagde til kvinderne, frygt ikke. Jeg ved, at I søger efter Jesus den korsfæstede.
Han er ikke her. Han er opstået, som han har sagt. Kom og se stedet, hvor han lå. Og skynd jer hen og sig til hans disciple, at han er opstået fra de døde. Og se, han går i forvejen for jer til Galilea. Der skal I se ham. Nu har jeg sagt jer det. Og de skyndte sig bort fra graven med frygt og stor glæde og løb hen for at fortælle hans disciple det. Amen. Håbløshed. Et mulm af håbløshed omgav hende. Hvad nu? Hvordan skulle hun komme videre? Hvordan skulle hun nogensinde komme videre? Vil noget give mening igen? Her hvor meningsløsheden var det eneste, hun vidste af, her i mørket, det håbløse mørke. Hvor skulle hun gå hen? Hjem? Hvad var der at komme efter der? Hun var hjemløs i sorgen, havde slet ikke lyst til at være overhovedet. Hvor skulle hun vende sig hen? Selv Gud syntes skæmt inde i det dunkle og meningsløse. Alt syntes så håbløst. Solen var blevet formørket den dag, og selvom den havde genfundet sin styrke, så var forårsdagen ikke længere lyse og lette, sådan som de havde været det før. Noget tungt havde lagt sig over hende, om hendes hjerte, der gjorde det svært at se klart som før. Et mulm af håbløshed havde lagt sig over hende. Hvad skulle bryde mulmet? Hvilket lys er så stærkt, at det kan feje dette mørke væk? Kun verdens lys, altså ikke verdens eget lys, men det lys, der blev sendt til verden, lyset Jesus Kristus. Men det var jo netop det lys, der var blevet slukket. Det var det, hun begræd. Hun havde selv set, da han udåndede. Hun havde set, hvordan han græd. Hørt hans desperation. Hun havde set hans sårede, livløse legeme, da de tog det ned fra korset. Var det verdens lys? Hun vidste ikke, hvad hun skulle tro. Håbløs. Det var, hvad hun var. Det var, hvad verden var. Hvad skulle bryde håbløsheden? Hvad skulle bryde mulmet? Det gjorde verdens lys, Jesus Kristus. Han, der blev kaldt for solopgangen fra det høje, farede mørket væk en tidlig morgen, da det gryede mod øst. De var stået tidligt op, kvinderne. Også hun var stået op, endnu mens det var mørkt. Men mørket rørte hende ikke. Et tungere mørke fyldte hende inden i, og på sæt og vis følte hun sig hjemme der i det dunkle, da kvinderne begav sig til graven. Mørket var hendes bolig nu. De skulle ud til graven, ud for at give ham, som de elskede, den værdige afsked, han aldrig havde fået i skønningen der langfredag, inden sabbatsvilen satte ind. Verdens lys var blevet slukket af den vrede håb et par dage før og lagt ind i gravkammeret i en fart. Nu var det tid til at tage afsked, til at vise omsorg og respekt for den døde. Jeg kan ikke forestille mig, hvordan det må have været for dem at gå den lange vej derud. Det var en sorgens vej, de måtte gå. Men ikke blot måtte de gennemleve sorgen på deres vej gennem mørket, også langfredagens gru. De havde været vidner til forfærdelige ting så få dage inden. De må have været dybt traumatiseret og desillusioneret over en menneskehed, der behandler sine børn sådan. De må endnu for deres indre ører have kunnet hørt hans smertenskrig, da soldaterne bankede navlerne i hænderne. Endnu kunne de se hans martrede krop, den piskede ryg og det tornekronede hoved for det indre øje. Håbløshed. Men til sorgen og håbløsheden knytter så nu et praktisk problem. Hvordan skal de få graven åbnet? Hvordan skal de levende bryde graven? Det er næsten ikke til at bære.
Det er det, der har bragt dem gennem gårdsdagen. Bevidstheden om, at de skulle sige ordentligt farvel. Bare dem, uden soldaterne, uden de vrede tilråb. Hun kunne ikke redde ham fra korset. Hun kan ikke hente ham hjem fra døden. Hun kunne ikke give ham en værdig begravelse. Hun kunne ikke engang gøre det. Hun kunne end ikke sige farvel. Hvor magtesløst. Hvor håbløst. Men da brydes mulmet. Mørket begynder at krakelere. Først ulmer det svagt. Da farves himlen rød og gul. Mørket har mistet sin magt. Og som et tegn på det tag, som det rugende mørke har mistet over jorden, dundrer den. En hel verdensorden krakelerer. Død og djævel har mistet sin magt. Håbløsheden er brudt, og jorden gynger. Der lyder et smæld. Mørket er krakeleret og må smuldre. Solopgangen fra det høje har brudt det. Verdens lys er brudt ud. Det kunne intet menneske slukke, end ikke døden og djævlen. Og der ser de det, i den nye dags lys. Den døde har åbnet graven. Eller det vil sige, at det forstår de endnu ikke. De finder en tom grav. Og hvor er han? For den døde er der ikke. De finder en engel, skræmmende og hellig. Hvad skal det alt det her sige? Hvad er meningen? Og hvor er Jesus? Hvor er han? Her står hun, en gryende morgen, midt i et kosmisk drama uden lige. Et sceneri, som verden aldrig har eller skal komme til at se magen. Og det hele er blot en helt almindelig forårsdag. Verden blomstrer, fuglene kvider. Og hun? Hun er Maria fra Magdala, ikke noget særligt. Absolut ikke noget særligt. En kvinde, som han reddede fra undergang. En kvinde, der ikke blev regnet for noget som helst. Og her står hun en morgen, der ligner så mange andre, som verden har set, siden den blev grundlagt. En morgen, som verden ikke vil regne for noget særligt. Og ikke desto mindre tør hun dårligt trække vejret. Hun er fyldt af angst. Der står en engel. Er hun ved at blive skør? Jo, hun må bestemt være blevet skør, for nu hører hun englen sige, at han er opstået, at Jesus lever. Fornuften fortæller hende, at det ikke passer, for døde opstår ikke. Men der er noget i hende, der ikke lader være med at tro ham. Hvilket håb han indgyder, eller hvilke illusioner han indgyder. Er det til at tro? Er hun blevet skør? Men den anden Marie er der også. Herrens mor. Også hun har kastet sig til jorden i angst og forundring. Også hun hører det. Også hendes hjerte fyldes af håb. Er de blevet skøre sammen? Hvad skal de tro? Det får de ikke meget tid til at tænke over. For englen sender dem afsted. Gå og fortæl det til disciplene. Tænk, ubetydelige Maria fra Magdala og gamle Maria fra Nazaret. Måske var der andre kvinder med også. De får til opgave at være Guds sendebud fra dette mærkelige sted, den tomme grav. Skrøbelige kvinder med et skrøbeligt budskab. Måske skøre kvinder med et skørt budskab. Det er det letteste i verden at fejde bort. Forklejne, hvad de fortalte, latterliggør dem. Og det er de også blevet. Selv disciplene stolede ikke på det. Men Peter og Johannes gik dog med ud for at se det. Nu måtte nogle fornuftige mandfolk tage sig af sagen. Og de begyndte at gå derud med det samme, med den samme tunge gang, som kvinderne havde gået tidligere samme dag. Men håbet gryer i dem på vejen, og gangen bliver lettere. Til sidst løber de. Løber om kap som kåde drenge, mens hjertet løber endnu hurtigere. Er det sandt? Er det sandt? Er han virkelig opstået, vores ven og vores mester? Skal vi møde ham igen? De fandt graven tom. Hvor også de skøre? Var de alle sammen skøre? Greb vanvittigt dem midt i deres sorg, så de købte selv det mest forfængelige håb. Så de så engle og en død mand levende igen. Var det hele en løgn?
som de dog var villige til at gå i døden for. For de fleste af vidnerne til denne mærkelige morgen betalte den højeste pris for deres vidnesbyrd. Var de skøre? Var de fulde af løgn? Det må du afgøre med dig selv. Hvad tror du? Det er et skrøbeligt budskab fra skrøbelige kvinders mund. Og man kunne sige sig selv, at Jesu modstandere vil opponere imod det. Hvorfor lod Gud ham ikke opstå på en mere spektakulær vis? Hvorfor gav han ikke hele verdens syn for savn? Så ville de alle have troet ham. Men budskabet er ikke for denne verdens store mænd og kvinder. De har alligevel ikke brug for håb, for Gud, hans søn eller den tomme grav. De kan det hele selv. Nej, salige er de fattige i ånden, for himmeriget er deres. Salige er de sagtmodige, for de skal arve jorden, sagde verdens lys. Påskemorgen er for de sagtmodige, og for de fattige i ånden. Påskemorgen er for de håbløse. Påskemorgen er for Maria Magdalene, der var knudet af sorgen og ikke vidste, hvad hun skulle gøre sig selv. Påskemorgen er for den sørgende Maria, som ikke så klart på grund af håbløshedens mørke, der fyldte hendes hjerte. Påskemorgen er for den håbløse Maria, der havde et fejlfuldt liv bag sig, og som blev reddet af Jesus. Påskemorgen er for dig, der føler dig håbløs, for dig, der sørger og savner, for dig, der bærer byrder, der er tunge og som du frygter vil knække dig. Påskemorgen er for dig, der udmærket kender mørket fra dit eget indre. For dig stod solen op den morgen og jagede skyggerne bort. For dig stod Jesus op for at besejre død og djævel. Er det skørt at tro på påskedag? Er det skørt at tro på, at solen natter vil stå op i morgen? Er det skørt at tro, at foråret følger efter vinter, at det døde frø spirer og gror? Er det skørt at tro, at Gud kan dø og opstå for de døde, at du derfor selv skal opstå? Er det skørt at tro på kvinderne og disciplene? Muligvis. Men jeg må og vil tro det, hvor skørt det så end måtte synes. For det er det største håb i håbløsheden. Der findes intet andet håb, der besejrer døden, der sender denne verdens mørke på flugt. Og det store i dette håb er, at påskemorgen nok er den største, men den er også den første. Den er forudsætning for og forvarsel om den forårsmorgen, som endnu er i vente. For se, påskemorgen rummer et mysterium, en hemmelighed, ikke fordi den ikke allerede er blevet fortalt, men fordi det endnu ikke er blevet set. Du og jeg skal forandres, jorden skal forandres. Der skal komme en dag, hvor foråret aldrig ender, hvor lyset aldrig dør ud. Der skal komme en dag, hvor gravene skal stå tomme, hvor mørket, døden og håbløsheden er dømt ude. Hvor sorg og smerte ikke mere skal være. Der skal komme en dag, hvor verdens lys skal skinne evigt for alle sagt modige og fattige i ånden. Og for alle de håbløse, der var så skøre at tro på håbet, tro på lyset, tro på livet, tro på Jesus Kristus. Er det så skørt? Nej, der skal komme en dag, hvor det vil stå klart, at det var skørt ikke at tro det. Når påskeliljerne blomstrer, ved du, at foråret er på vej? På samme måde med den tomme grav påskemorgen. Den er et varsel om det, der skal komme. Hvorfor skulle du så ikke håbe på, at budskabet om Jesu tomme grav bringer bud om, at opstandelsesdagen er på vej? Håb på en påskedag igen. Din påskedag. Tro på ham, der kan bryde grave. Hvad er alternativet? Håbløsheden. Nej, lad os ikke hengive os til håbløsheden på denne dag af alle. Påskedag, håbets dag. Lad påskedag drive mørket bort, og lad verdens lys skinne også for dig. Kære menighed, glædelig påske. Glædelig opstandelsesdag, både i går og i dag og i morgen. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud. Far, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand, treenig Gud,
højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Hvad det er død for mig?
Lad os alle bede. Opstandne Herre og Frelser, du den levende Gud, vi takker dig for påskemorgens håb og glæde. Tak, at du led og døde for vores skyld. Tak også, at du opstod fra de døde for at bane os vej til det evige liv. Giv os håb i vores håbløshed. Vær lys for os i vort mørke. Væk vores tro i tvivlen. Trøst os i sorgen og savnet. Vi beder dig, send din Helligånd over os og virk dette under i os. Giv os mod til at stole på Maria og disciplene, sådan som vores forfædre har gjort det gennem århundrederne. Giv, at det gode budskab og dit rige ikke må være mindre levende i vores tid og i os. Derfor beder vi, Kristus, for din kirke her hos os og ud over hele jorden. Send os din ånd og hjælp os, så vi følger dig som dine disciple i trofasthed. Vi beder for kirken i verden, for vores venskabsmenighed i Beirut, der er presset i disse dage. Vi beder for vores kristne brødre og søstre, der må betale en høj pris for at følge dig. Vi beder også for alle dem, der andre grunde lider nød. Vi beder for de katastrofer og krigsramte, for de fattige og sultne. Vi beder for alle, der kæmper mod uretfærdighed. Vi beder for denne verdens nationer, for verdens ledere, at de må forvalte deres magt til gavn for vores fælles jord og for de svage. Vi lægger vort land, vores dronning og vores egne ledere i dine stærke hænder, sammen med os selv, vores familier og venner. Særligt beder vi i disse dage for alle dem, der er ramt af den sundhedsmæssige og økonomiske krise, som har ramt Danmark og verden med coronaen i disse dage. Hjælp os til at være der for hinanden og giv vores ledere visdom til at træffe de rette valg. Endelig beder vi for dem, der er syge og for dem, der sørger og savner. Lad dem og os alle stole på, at verden er, der skal se en påskedag, hvor gravene skal stå tomme. Amen. Lad os sammen bede Fader vor. Fader vor, du som er i himlene, helliget vort dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred.
Vi har lidt tid tilbage her i vores udsendelse i dag, så vi skal mindes tilbage til, da Motorcykelmuseet i Stubbekøbing åbnede i 2014. Som bekendt er åbningen aflyst i år, som skulle have fundet sted torsdag her i påsken. Således så vores udsendelse ud i dag. Husk, du kan altid nå at gense den på vores YouTube-kanal, og du kan også læse mere om os på vores Facebook-side. Og så er vi tilbage igen med mere nyt her på TV-kanalen på mandag kl. 22, og det er blandt andet med de lokale nyheder. Tak for nu og på gensyn.